Det er Markus fra MITV. I dag skal vi spille det gennemgående tema til sangen Everything I Wanted af sangerinden Billie Eilish. Og det lyder sådan her. Temaet består af to elementer. Det første element er tre akkorder, D-dur, E-dur og cis-mol, som bliver spillet med venstre hånd. Og det andet element er en melodisk figur, som bliver spillet med højre hånd. I venstre hånd spiller vi tre akkorder. Den første akkord er D-dur, som består af D, fis og A. I den her sang undlader jeg at spille den højeste tone A, som er kvinten i D-dur. Derfor lyder det sådan her. Lige så gør jeg med E-dur. E-dur, som i sin oprindelige form består af E, gis og B. Men hvor jeg ligesom med D-dur undlader den højeste tone, som i det her tilfælde er B, kvinten i en E-dur-akkord. Det lyder sådan her. Og til sidst har vi cis-mol, som består af cis, E og gis. Og på samme måde som med de to foregående akkorder, undlader jeg den højeste tone, gis, kvinten i cis-mol. Så det bliver til cis og e sammen. Det lyder sådan her. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Så nu kan vi prøve at spille det sammen. Jeg tæller for. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4. 1, 2, 3, 4. Nu fortsætter vi med højre hånd. Figuren tager udgangspunkt i en A-dur-skala. Vi starter på tonen cis. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Vi starter med at gå fra cis til A til B. Bagefter går vi fra cis til gis til A. Sammen lyder det sådan her. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Så kommer der en hale, der lyder sådan her. Så er vi tilbage til det samme tema, som vi havde før. Halen benytter sig af følgende fingersætning. Første, anden, tredje, fjerde finger. Og så er du tilbage på tredje finger. Det lyder sådan her. Og så slutter vi meget simpelt med tonen gis.
til sidst. 2, 3. Vi prøver det hele sammen i langsomt tempo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Lad os prøve det sammen i det originale tempo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Nu sætter vi hænderne sammen. Vi starter med at gå fra D-dur til E-dur. Det prøver vi at gøre en gang til, lidt langsommere. Så går vi nu fra cis-mol til D-dur. Og igen. Lidt langsommere. Så spiller vi den lille hale, som fører videre over til D-dur. Det prøver vi at gøre lidt langsommere. Herfra gør vi ligesom vi gjorde i starten. Vi går fra D-dur til E-dur. Og til sidst, cis-mol til D-dur. Sammen lyder det sådan her i et langsomt tempo. 1 og 2 og 3 og 4. I det originale tempo lyder det sådan her. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Som en sidste detalje vil jeg vise, hvordan du kan bruge højre pedal på klaveret, som også er kaldet sustain-pedalen. Du trykker pedalen ned, når du spiller en akkord, og så løfter du og trykker med det samme i det øjeblik, du skifter til den næste akkord. Sådan her. Thank you.
Sustain-pedalen hjælper dig med at få en mere flydende overgang fra den ene akkord til den anden, og sørge for, at der ikke er små pauser mellem akkorderne, når du skal skifte fingre. Nu kan du spille hele det gennemgående tema i Everything I Wanted af Billie Eilish. Lad os prøve at spille den sammen. Jeg tæller for. 1, 2, 3.